Tirsdag nat mødes Bucks og Raptors til kamp 4 i serien. Raptors vandt kamp 3 efter 2 gange overtid, og Giannis faglede ud tidlig i første overtid, og det gav dem det vindue, de havde brug for. Derudover spillede både Chris Middleton og Giannis rigtig dårligt her i kamp 3 i forhold til, hvad de har gjort i kamp 1 og 2. Jeg forventer, at de begge to vender tilbage til niveau i kamp 4, og derfor skal du satse på Bucks til -3.